Uanset størrelsen af dit køretøj har TG Dan et fuldstændigt sortiment af vaske- og plejemidler, som dækker behovet for rengøring og vedligehold af lak og vinduer. Multi 2000 er et middel, som opløser døde insekter, fedt og snavs. Det påføres med en dyse på en teleskoplanse, der gør det muligt at nå helt op på toppen af bussen. Dosering af midlet sørger doseringsapparatet OneMatic for. Mens midlet virker, skiftes til doseringsanlægget Optimatic, og bussen vaskes i Optimatic Glans-shampoo. Herefter skiftes der til dosering af Optimatic Glans-skyllevoks. Det giver en kortvarig beskyttelse af lakken og forhindrer snavs og vejsalt i at sætte sig fast og danne grobund for korrosion. En præsending, som har været ude på landevejene i lang tid, klares effektivt af Jumbo Cleaner, som er et blødsætningsmiddel. Når midlet har virket i nogle minutter, bearbejdes præsendingen med en padholder, som er en effektiv rengøringssvamp, der kan skiftes ved at betjene en simpel snaplås. Normalt påføres Multi 2000 i forstøvet form, men har man biler, som er særligt udsatte for snavs, kan en udlægning som skum være en fordel. Til det bruges en 24 liter trykbeholder med indbygget skumaggregat, der også kan bruges til at forstøve midlet. Til rengøring af fliser eller andre hårde overflader i rum, hvor de er udsat for påvirkning af snavs jævnligt, har TG Dan de to midler Theripal WR og Super Cleaner Extra Forte. Midlerne får lov at virke på overfladen i 5 minutter, hvorefter der blot skal skylles efter med rent vand. Theripal WR og Super Cleaner Extra Forte er også markedets stærkeste middel, når det handler om at give korroderet og snavset aluminium dets oprindelige udseende tilbage. For at fjerne alt vand effektivt bruges et værktøj, Wipe and Shine, som er en skånsom gummiskraber, men yderst effektiv. Hydroshine er et vådpoleringsmiddel, som giver bilens lak et ekstra pift. Desuden giver det en ekstra beskyttelse af både lak og plast. Til at fjerne skader fra en tidligere polering, de såkaldte hologrammer eller edderkopspind, har vi midlet Swirl Remover. Med en glascoat kan man undvære vinduesviskerne ved hastigheder over 80 km/t. Vandet løber af forruden af sig selv. Enhver ejer af en campingvogn kender til de sorte striber af trafikfilm, som ophobes rundt om på vognen. Løsningen er Multi 2000, som blot skal sprøjtes på og virke i nogle minutter. Hønder og sæder, som har været udsat for fugt, bliver mugne, angribes af skimmel og bliver jordslået. Med midlet TG530 fjernes angrebet fuldstændigt, og eventuelle bakterier slås ihjel. Efter en tæpperens er det angrebne område så godt som nyt.